det var blå. Så landede jeg på Dødme herhjemme. Det var smart. Mange tak. Nu er vi så på vej tilbage til kursus nu. 001, ja. Så står vi her i Netto. Jeg lige en pause i optagelserne og spekulerer på, om man så i virkeligheden skulle have gjort noget andet. Fordi nu kan jeg se, der kommer en ny optagelse frem. Jeg ved godt, hvad jeg skal have til aftensmad. Jeg skal have tysk aften med pølser, kartoffelmos og sauerkraut. Gad vide, hvor Netto har sine pølser. Det ser ud som om, der er noget her. Kunne det mon gå? Det kunne måske godt gå til en tysk pølseaften. Sådan en grovhakket pølsemester. Ja. Allerhelst vil jeg købe nogle økologiske pølser, men det ser ikke ud som om de har det her i Netto. Så skal jeg vist et andet sted hen og købe ind. Nå, hvad skal man bruge? Man skal bruge pølser. Så skal man jo bruge noget smør. Man skal bruge noget smør til sin kartoffelmos. Man skal bruge noget mælk til sin kartoffelmos. Det har vi her. Og så skal man bruge nogle kartofler. Vi leder lige her i Netto efter kartofler. Og så var der også sådan en gang færdig kartoffelsalat, men nej, det er jo ikke helt det samme. Nej, det skal være hjemmelavet, og det skal være kartoffelmos. Der var der kartofler. Babykartofler. Bagekartofler skal det i hvert fald ikke være. Jeg tror, det her var de bedste. Så tror jeg, vi er ved at have lavet vores video-indkøbsseddel færdig. Og dog, man skal jo også have noget at drikke, når man sådan skal spise tysk mad. Og hvad kunne være bedre end en hvedeøl? Jeg går lige over til ølene her. Se om de har hvedeøl i Netto. Det har de. De har simpelthen Hoegaarden. Perfekt. Godt nok en belgisk hvedeøl, men den er stadigvæk god. Så er der vist styr på indkøbene, og så skal vi lige tænke over lidt dessert. Der er også en Hefeweissbier. Den er faktisk også rigtig god, og den er dejligt billig. Og jeg ved, om den ikke er tysk. Jeg tror, den er tysk. Lad os se. Det står på alle mulige andre sprog end tysk. Jo. Den er fra München. Ja. Så tror jeg, vi går tilbage til økovarerne. Ja. Desserten kommer simpelthen til at bestå af en plade af den her orange chokolade. Og måske man skulle spise lidt vaniljeis. Det tror jeg, vi har hjemme i fryseren. Det var det hele. Over and out fra Netto.